I din virksomhed bruger du tiden bedst på det, der virkelig tæller. Dine kunder, dine leverandører, dagens opgaver, så din virksomhed kan vokse. Du har utallige muligheder for at markedsføre din virksomhed online. Men ofte er det svært at gennemskue, hvilke du skal vælge og hvad du får for pengene. Hos Eniro får du svarene i din effektrapport. Den viser, om dine markedsføringsomkostninger bliver opvejet af nye kunder og større omsætning. Du kan se, hvor mange kunder, der har set din annonce, hvad de synes, der var interessant og hvad de søgte efter. Du kan også se, hvor mange opkald din annonce har genereret. I din effektrapport kan du se, hvad der virker, og hvordan du kan gøre din markedsføring endnu skarpere ved at få en bedre ranking, andre søgeord eller udvide dit geografiske område. Lad Eniro skaffe kontakterne, så du kan koncentrere dig om det, der er vigtigt for dig.